Hej og velkommen. Skal vi lave skjult kamera med folk, hvor vi smider de her penge? Og så spørger vi, om det er deres, selvom det er vores. Så skal vi se, hvad de menneskerne svarer. Om folk så lyver, eller om de... Så laver vi også nogle andre ting og sådan noget. Så. Yes. Ja, vi ses. Lige nu så bruger vi sådan en mobil. Prøv lige vise den. Min mobil. Åh, den er helt våd. Til at optage lyd, når... Der er nogen, der er dernede, ikke? Sådan så man kan høre, hvad de snakker og sådan noget. Så det her, nu starter vi. Det her er kamera. Ja. Yeah. Oh, var det dig, der tabte pengene? Det var det, ja. Var det? Var det dig, der tabte den? Ja. Nej, det var fordi, at der var faktisk skjult kamera der. Det var faktisk mig, der tabte den. Okay. Ja. Okay. Ses. Så nu går vi ind i posen. Vi leder efter nogen, vi kan lave skjult kamera. Der var ikke helt mange at finde herinde. Der var rigtig mange mennesker. Det er bare ret svært at stå lige ved siden af at filme. Så jeg tror, de har gået ud for igen. Yes. Er det dine penge? Ja. Er det? Ja. Åh, oh, jeg tror, du tabte noget. Det er sådan her. Mange tak. Jamen... Hvor... Blødt jermand! Hvad? Har du selv? Det er selv, da. Så er det ikke min. Nå. Jamen, det tror jeg. Nej. Ja. Så har jeg fået sendt i stedet for en tiger måske. Der er en skjult kamera der. Skjult kamera. Nå. Vi ses. God dag. Ja, ikke god dag. Undskyld, er det dine penge? Gud ja, det må jeg nok næste. Kan det ikke have sammen? Jamen... Det er nok ikke, hold du dem bare. Jamen, tak. Du så ikke jeg sammen med? Nej, det var mig, der tabte den. Det var bare, om du ville være ærlig, der er skjult kamera dernede. Nej, det Hov, undskyld. Jeg tror, du tabte noget. Jeg tror det er en 10 ja. Eller? Ja. Ej, eller nej. Nå, nej. Ej, det er det ikke. Hvad er det der? Det, nej. 10 så. Nej, ja, det er 50 cent. Derfor. Og så hvad hedder det?